Lad ham der mini-mail der. Jeg er fucking tilbage. Nice, en pit tror jeg. Der var han i hvert fald sidst. Easy apartments. I'm defusing the bomb. Yes. Moi. Hvad? På slide, han sidder dernede. Åh, bare på. Det er sagt. Defusing. Det kan du godt nok. Noget kan registrere skuden. Ja, activity banana, activity banana, guys. Slap helt dag, Anders. Hold da op. Hvad sker der for mig, mand? Er du sindssyg? Nå, der tror jeg, det sved af. Okay. Oh, wow. Fuck mig i røven og kald mig for jytte. Jeg kan godt klare jytte, David. YOLO. Charmerende. God flash. Det var vildt bag døren. Kom så, Anders, du tog rundt dig fra vinden. Fordi han er en rundt dig fra vinden. Det er ikke real, Danny. Nej. Oh shit! Fuck! Nedlagt nørder. Get no scope, nerd. Nej, men det er AB. Bagfra, dreng. Der er gerne, at det var lidt. Lad mig lige plan. Nej, vi har den. Og den sidste, han er død.